Velkommen til dette webinar om værktøjet CFL Ability Focus Profile, som tidligere forkortet blev kaldt EFP. CFL Ability Focus Profile består af et sæt prøver, der indgår i den palet af rekrutteringsværktøjer, CFL udbyder. Rekrutteringsværktøjer kan være væsentlige i rekrutteringsprocessen og kan bruges til at sikre bedre udvælgelse og et bedre match mellem virksomhed og kandidat. Noget, som kan være særdeles vigtigt, både for den nye medarbejder, men også for virksomheden. Et rigtigt match skulle gerne være med til at sikre bedre trivsel, god performance i jobbet og spare både kandidat og virksomhed for frustration og dyre fejlrekrutteringer. Så derfor er rekruttering og rekrutteringsprocesser noget, der her i CFL har vores bevågenhed. Og vi har gennem tiderne kigget på forskellige måder at øge træfsikkerheden på. Her får I lige et lille overblik. Kilden er Edith Kalkes og Victor Smiths bog, hvor det kan ses, at forskellige metoder har forskellig træfsikkerhed i forhold til det at skabe et godt match. Astrologi, som faktisk har været anvendt i en periode, viser sig ikke at være særlig effektiv. Hvis vi kigger på det klassiske jobinterview, som her menes et ustruktureret jobinterview, kan vi se, at der er en vis form for træfsikkerhed. Den kunne godt være højere. Man kan sige, at faren ved det klassiske jobinterview kan være en vis form for bias fra intervieweren. Det er nemlig ikke sikkert, at interviewet foregår så struktureret, at der bliver spurgt ind og lavet en grundig aftegning af personens kompetencer. En metode som evnetest har en vis form for træfsikkerhed og kan til en vis udstrækning være med til at stå alene, hvis det er meget specifikke færdigheder, som man ønsker at måle på. Ikke desto mindre, så vil der som regel være mange ting og mange komplekse ting, man forholder sig til, når der skal ansættes en ny medarbejder. Så alt efter hvad det er for et job, er det ofte sådan, at en kombination af flere forskellige metoder kan være brugbar. Det kan f.eks. være evnetest, samlet personlighedstest, strukturerede interviews og eventuelt rollespil eller en casefremlæggelse, som kan være med til at øge informationsmængden og på den måde skabe bedre og mere nuanceret vurderingsgrundlag til at vælge den person, man vil tilbyde jobbet. Nu skal vi kigge lidt på, hvad det er for et forarbejde, man som ansættende leder kan gøre sig. Fordi en type job kan nemlig være meget forskellig fra den ene virksomhed til den anden. Det kan derfor være vigtigt, at man har gjort sig klart, hvad det er for nogle resultater, den nye medarbejder skal bidrage til. Hvad der ligger konkrete opgaver i jobbet, og hvilke kompetencer, der skal til for at løfte de forskellige opgaver. Det kan være, der skal være et særligt fokus på meget specifikke kompetencer til lige netop den stilling, man søger en kandidat til. Det kan handle om specifikke sprogfærdigheder eller mere bløde kompetencer. Under alle omstændigheder er det vigtigt, at man gør sig klart, hvad man gerne vil se hos den kommende medarbejder. Det vil nemlig være den målestok, kandidaten vil blive holdt op imod, og også den målestok, som bruges til at sammenligne to eller flere kandidater. Så alt afhængig af, hvad det er for nogle opgaver, hvad det er for nogle kompetencer, der er brug for, kan man begynde i at tænke i at skulle vælge et værktøj. Det er grundlæggende væsentligt at slå fast, at de redskaber, som bruges, som oftest er en eller anden form for test, som ses som et middel til et mål. Der er altså ikke tale om en facitliste, men mere en del, som skal indgå i et vurderingsgrundlag og holdes op imod andre tilgængelige informationer. Der findes mange forskellige redskaber og forskellige værktøjer. De skal bruges med omtanke, og de skal bruges målrettet. Slidet her viser et overblik over CFL's rekrutteringsværktøjer. Og hvis vi kigger på slidet nedefra op, så har vi CFL Leadership Focus Profile, som er en meget tung test, og som er målrettet ledelse, og grundlæggende kun tiltænkt personer, som har erfaring med ledelse. Så er der CFL Personality Focus Profile 12 faktor, som er en personlighedstest bestående af 12 faktorer, og som typisk anvendes i forbindelse med funktionær, specialist og ledelsesrekrutteringer. CFL Personality Focus Profile 6 faktor er en lille test, hvor det grundlæggende er ønsket, at testen bruges som afsæt til en struktureret dialog.
Værktøjet vælges altså ud fra jobbet og efter den kompleksitet, som jobbet kræver. CFL, Ability Focus Profile, som dette webinar jo omhandler, består af en række evner og færdighedsprøver. Og der vil oftest udvælges en eller to prøver, alt efter hvad jobbet kræver af de test, der er målrettet til stillingen. Lad os kigge lidt med nærmere de evne- og færdighedstest, som CFL Ability Focus Profile består af. Overordnet set, hvad det egentlig er, vi skal forholde os til. Man kan sige, at evneprøver grundlæggende fokuserer på de evner, vi har med os. Det er en form for intelligensprøve, og de fleste evnetest, som anvendes i erhvervslivet, er ikke målrettet eller omfattende nok til at kunne sige at være en bred, generel intelligensindikator. Men de kan måle på specifikke egenskaber. Det handler ofte om analytiske evner, som hviler på viden og forståelse, for det at anvende tal, for analyse og det at kunne forstå rum og mønstre. Grundlæggende handler de fleste evneprøver i markedet om at kunne se mønstre og sammenhænge. Og de handler om at kunne arbejde analytisk til en problemstilling. Færdighedstest er derimod mere specifikke i forhold til konkrete områder, som personen har haft mulighed for at sætte sig ind i, eller gennemgået en eller anden form for uddannelse i. Det handler grundlæggende om at have haft mulighed for at tilegne sig meget specifikke færdigheder, som for eksempel det at kunne regne, det at kunne stave, det at vide noget om et specifikt område, for eksempel jura, det at kunne sprog som engelsk eller tysk, eller det at kunne se forskel og ligheder i tal og bogstaver. Og selvfølgelig er der en vis form for tilsnigelse i, at de ting er helt adskilte. Fordi evnetestene ofte hviler på færdighed og viden, vi alle har med os fra vores skolegang. Færdighedstest kan siges i en eller anden grad at være vores evne til at lære nyt, men også i en eller anden grad hænger sammen med vores intellektuelle kapacitet. Men grundlæggende i daglig praksis, så skelner vi mellem de to typer prøver, altså evnetest og færdighedsprøver. Hvis vi kigger på CFL Ability Focus Profile, så består den af 7 forskellige slags opgaver. En omtankeprøve, omtankeprøve 1 og 2, regneprøve 1 og 2, retskrivning og ordforråd. Man vælger altså den eller de prøver ud, som vil være relevant for at finde den bedste kandidat til stillingen. Opgaven har det til fælles, at de alle findes i en papirversion. Det er opgaver, der er forholdsvis hurtigt at løse. Opmærksomhedsprøven, som er en hurtig lille prøve, måler på personens evne til at kende forskel på tal og bogstaver, og ens evne til at kunne arbejde hurtigt. Det kan være nyttigt, f.eks. i forbindelse med sortering. Det kan være nyttigt i laboratoriearbejde, hvor det er meget vigtigt, at man er præcis og hurtig i sit arbejde. Det kan også være relevant i forbindelse med postsortering, lagerarbejde og andre typer opgaver. Selve prøven tager ca. 5 minutter. Regneprøve 2 tager ca. 20 minutter, og opgaven handler om, at man bliver bedt om at løse en række praktiske eller analytiske opgaver på tid. Så her bliver man altså både presset på tid og ens evner og viden. Det, der kendetegner de her prøver, er, at der er korrekte svar. Det er altså lidt anderledes, end når man arbejder med personlighedstest, hvor der grundlæggende ikke er noget facit. Omtankeprøverne 1 og 2 måler på hver forskellige ting. Omtankeprøve 1 er abstrakt, logisk og analytisk, og den bruges, når det drejer sig om medarbejder- og ledelseskandidater. Omtankeprøve 2 er mere konkret, praktisk og anvendes, når der f.eks. skal ansættes medarbejdere til en produktion, hvor der er brug for at se, at kandidaterne kan håndtere kompleksitet. Regneprøverne handler grundlæggende om forskellige niveauer af regnefærdigheder og matematiske færdigheder. Retskrivning handler om evnen til at kunne stave korrekt, og ordforråd handler om sprogforståelse og begrebsmæssig forståelse. Så alt efter, hvad det er for nogle specifikke, konkrete færdigheder og opgaver, der skal løses i en given stilling, kan det være relevant at tage den eller de opgaver med ind i ansættelsesprocessen. Omtankeprøve 1 findes ud over i papirversion også i en online version. Prøverne er udviklet oprindeligt i 1980'erne af Olof Aagaard, som havde baggrund som psykolog i Forsvarscenter for Lederskab.
CFL kan ud over evne- og færdighedsprøverne tilbyde en yderligere online evnetest, som hedder Connector Ability. Man bliver altså også certificeret i Connector Ability, når man certificeres i CFL Ability Focus Profile. Den er nemlig en del af kurset. Connector Ability foregår udelukkende online. Fordelen ved den her evnetest er, at den er adaptiv. Det vil sige, at der er en unik spørgeramme til hver kandidat, således at spørgerammen tilpasses kandidaten alt efter, hvad kandidaten har svaret på tidligere opgaver. Den er tilgængelig på 10 sprog, og den måler analytiske, logiske færdigheder og mønstergenkendelse. Den er yderst anvendelig og yderst veldokumenteret. Vi udbyder den i samarbejde med Kortal Danmark. Den her pakke af færdigheds- og evneprøver, som CFL Ability Focus Profile består af, tilbydes til virksomheder, der ønsker et certificeringskursus. Certificeringskurset i CFL Ability Focus Profile vil klæde dig på til at forstå og arbejde med de enkelte prøver. I et 2-dages forløb får du mulighed for at træne brugen af dem og øve tilbagemelding af færdighedsprøverne og hvordan du arbejder med dem i rekrutteringsprocessen. Hvis du ikke har arbejdet med test tidligere eller har erfaring med arbejdet med test, så skal du først certificeres i erhvervsrettet testning, før du kan gå videre til vores testværktøjer, blandt andet CFL Ability Focus Profile. Erhvervsrettet testning er et grundkursus, som giver dig indsigt i metode, begrænsninger, etisk anvendelse og test som konstruktion. Kurset udbydes både som et fysisk kursus, men også et virtuelt kursus, som du kan tage, når du har tid. Hvis du har lyst til at vide mere om CFL's testværktøjer, så kan du besøge vores hjemmeside på cfl.dk/testværktøjer. Du kan også skrive til os på testkurser@cfl.dk, hvis du ønsker mere information eller har lyst til at snakke med en af vores rådgivere eller undervisere for at høre mere om prøverne og hvordan du kan anvende dem i din virksomhed. Dette var en kort introduktion til værktøjet CFL Ability Focus Profile. Vi håber på og ser frem til at høre fra dig. Tak for nu.